så hold vejret. Altså, så svinger du af mange på luft, ikke? Midt på der. Jeg tror, du skal læne dig lidt længere ud, inden du svinger dig ud, skat. Så langt ud du kan som overhovedet muligt først, inden du svinger dig over. Ja. Jo. Jeg vil råde dig til altså at holde fat i den der. Ja, det vil jeg også råde dig til. I stedet for, at vi bare prøver at hoppe. Ikke det der gyngeri der, mester. Kan du nå lidt længere ude? Ja, smukt, mand. Godt, Olli! Hvor er du sej, mand. Med hække. Og endda med hække. Er du okay? Nej, det er godt gået. Og så kommer Nora. Lad os lige glemme Nora. 17 meter oppe. Nora går derovre bagved. Jeg tænker, vi kunne gøre det der. Bare ned der. Og her er drengene, de er her. De seje gutter. Og så skal de ned af den her. Den er 150 meter lang. Nu. Det bliver svært, du skal gå i armgang. Det er først, fordi altså, Nora kan...